sådan en tern her for men jødestjerne. Oh. Og vi, fordi vi er meget jewish, så jeg vil ikke det. Det ser godt ud. Yes. Hvordan går det? Hvordan det går? Det går... Simon, hjælp mig nu med det. Jeg står hernede i hal med selvfølgelig Butterfly på. Jeg har Butterfly søndag, og hver onsdag har jeg også Butterfly onsdag sammen med Torben derovre. Så har han taget. Så ja, det går perfekt, og lige nu er jeg i gang med at lave et. Hvor lang tid har det taget jer? Meget lang tid. Meget lang tid. Mm. Men hvad har været jeres inspirationskilde? Det var, at vi skulle starte med en firkant, som sidder nede i bunden, og så skulle det slutte i en cirkel. Hej Andrea. Hej Sabine. Hvad har I lavet herinde? Altså, vi har brugt det meste af vores tid på at klippe pap. Men så nu har vi så endelig fået til at spraye det på væggen. Og hvad er det så, I laver? Vi bare sprayer det ud, og så sprayer vi på med vores ting, det kan være bogstaver eller figurer eller sådan noget. Sune, har det været sjovt i dag? Det har været så sjovt. Hvad har I lavet? Skæret i pap. Jeg mangler rød! Han mangler rød. Så vil vi gerne have med. Det er godt. Niklas, hvorfor mangler du rød? Og det ser jo grimt det. Altså, helt ærligt. Men hvad er der sket med den røde? Det ved jeg ikke. Det er bare ikke rigtigt. Nej, den er ikke skrigende nu. Prøv at tænke, hvis jeg havde fejlet det der. Sådan noget der. Jamen, det er den, ikke? Jeg har en mærkeklub. Jeg skal lige problemløst.